Vi ruller over til venstre her, og så går vi ind i den, der hedder My Vehicle. Og for at gå ind i den, der trykker vi nedad på menuknappen igen. Den, der hedder My Vehicle her, det er et punkt inde i hovedmenuen, hvor man kan gå ind og se al information på selve cyklen. Det er blandt andet også den her information, hvis man har koblet sin telefon på selve cyklen, så er det også den her information, man får på appen. Eller hvis du har en GPS siddende heroppe på navigationsforberedelsen, så er det også den information, du får vist deroppe. Den første side her, den viser som sagt kølevæsketemperaturen, den viser olietrykket, den viser dæktrykket, fordi nu den her cykel, den har alt udstyr, den har både dæktryksensor og det hele. Så har vi strømmen herover til højre, og vi har rækkevidden også på brændstoffet. Grunden til, at dæktrykket ikke blev vist lige i øjeblikket, det er fordi cyklen ikke har været ude at køre. Så snart cyklen den har været ude at køre og rulle et par meter, så registrerer den dæktrykket, og så kan man se det derefter. Der er nogle små faner heroppe i toppen, og der kan du tage multihjulet, og så kan du vippe til højre eller til venstre for at gå frem og tilbage der. Jeg vipper lige til højre, og så kommer vi over på kørecomputeren. Selve kørecomputeren her, det er de her, hvor der både er tripcomputer 1. Der er både en tripcomputer 1 og en tripcomputer 2 osv. Også med, hvor den regner ud med brændstof, gennemsnitshastighed og gennemsnitsforbrug. Her der er det som sagt kørecomputeren, og som I kan se, så har vi stadigvæk nogle pile, der indikerer, at vi ligesom har nogle muligheder. Igen, pilen nede i bunden, det er menuknappen, vi skal trykke ned på. Hvis det er, jeg gør det, så får jeg nogle muligheder her. Og her, der har jeg altså mulighed for at nulstille hele kørecomputeren. Og ellers så kan jeg også gå ind og indstille den individuelle. For at gå op og ned her, der bruger jeg multihjulet og vipper op og ned. Og for at gå ind i tingene, vipper jeg til højre. Og for at gå ud igen, vipper jeg til venstre. Hvis jeg nu gerne vil ind og nulstille min tripcomputer 1, så ruller jeg ned til den, der sidder her. Det er tripcomputer 1, og så vipper jeg til højre. Når jeg har gjort det, så er den nulstillet, som I kan se. Hvis det er, at jeg nu har lyst til at nulstille det hele, så kan jeg også gøre det, at jeg trykker nedad på menuknappen igen, ruller op til den, der hedder Reset All Values, og vipper til højre. Når jeg har gjort det, så er det hele nulstillet, så jeg vipper til venstre for at gå ud igen. Og så kan I se, at det hele det er blevet nulstillet her. Jeg vipper videre over til højre, over til tripcomputeren. Og her der er det nøjagtigt det samme, som det var ved kørecomputeren. Tryk ned på menuknappen. Så er der mulighed for at auto-resette det hele. Det vil sige, når du har været ude og køre en tur og tager tændingen fra. Når den så har stået uden tænding på i noget tid, så resetter den simpelthen. Altså så nulstiller den hele tripcomputeren her også. Den kan vi selvfølgelig godt lige sætte på. Det gør vi her ved lige vippe til højre. Så er der kommet flube ind i. Og hvis jeg nu ikke vil have den på alligevel, så vipper jeg til højre igen, så fjerner den fluebenet. Så er det ikke sat på. Ellers så kan jeg rulle ned til den her, der hedder nulstil alt. Den bruger vi lige. Jeg vipper til højre, så har jeg valgt det. Så vipper jeg til venstre for at gå tilbage, og så kan I se, så er det hele nulstillet her. Som sagt, total antal kilometer, som står hernede i bunden, den har kørt 1590 km lige i øjeblikket. Den vil du aldrig nogensinde kunne nulstille. Den kører helt automatisk af sig selv. Hvis jeg vipper til højre en gang mere her, så har vi vores dæktrykssensor, og det aktuelle bar, det vil blive vist heroppe i toppen, både i venstre side og i højre side. Og som I kan se på billedet her, så venstre side, det er så forhjulet, og højre side heroppe, det er baghjulet. Som sagt, det aktuelle bar, det vil blive vist op i toppen her, og det anbefalede niveau, det vil blive vist ned i bunden her. Foran, som sagt, det anbefalede niveau, det er 2,5 bar, og bagpå, der er det 2,9 bar. Vi vipper til højre igen og tager den sidste fane. Den sidste fane her, det er serviceindikatoren. Det er simpelthen herinde, hvor selve cyklen den tæller ned til, hvornår det er tid til at få lavet et service. Den her cykel den har lige fået lavet service, så det vil sige, at den her, der, indtil næste service, der hedder det jo 10.000 km eller et år fra sidste service af. Så den her den har 9.400 km til næste service, og ellers så har den en dato heroppe også. Når det er, at der er en måned tilbage til service, eller at der er 1000 km tilbage, så registrerer cyklen det, og så kommer den op med en meget, meget stor advarsel, der fylder hele skærmen, hvor den så fortæller, at nu er det altså tid til at booke dit næste service. Det kommer desuden også på din app på telefonen. Hvis du har din telefon koblet på selve cyklen hernede, så vil den også give dig en påmeldelse på din telefon om, at nu er det tid til at booke tid til service. Men som sagt, en måned før, eller 1000 km før. Det er der, den giver en melding.